skilling, den går altså også hen til GG's side. Seaboy her, han hopper altså ind, flasher ud igen. Priskunder, han vil rigtig gerne have det her kill, inden han går ned. Han får det også, men kommer han overhovedet til at gå ned? Han siger hardcore parkour. Hopper over den ene væg, hopper over den anden, hopper over den tredje. Kan han hoppe over en til? Det kan han i hvert fald. Talon, flot champion her. Nå ja, men streamen har selvfølgelig også en delay på, så det giver jo god mening. Ja, det giver jo. Men altså, jeg er selvfølgelig... Hvis det er gang ind i midt, det bliver vist ikke sådan noget. Så hvis det er igen, så Heimerdinck er simpelthen for stærk. Der bliver flash ind for Flippers for, at han killer med RedBull. Nej, det var meget Roskilde for at kille på Yasuo med Grenade. Og han får også Gragas. Vi kan se, hvorfor det er, at de prioriterer sådan nogle AD-carries, som holder sig rigtig langt tilbage, og som er lidt mere mobile. Der kommer altså et engage her. Det er netop lige præcis derfor, de gør det. Det er så grisen ikke at hoppe ind her. Der kommer sådan en rigtig flot lamse spike. Kan holde sig ind for den. Pilleren skubber ham en lille smule ud. Youngko får altså det første kill. Drakes får det næste, og det tredje, det bliver altså giftet ind til Bendix. Rigtig flotte takter her fra Vikings, som kommer en lille smule med tilbage i kampen. Får dobbeltknock-uppet her. Bamboomer altså ikke bange for at gå fremad. Får altså også et stun af på Rakan, og så... Nihus har et flank af. Det er altså pladsen her fra Moxark, der ryger. Selfway. Og han ender altså også med at gå ned. Moxark, han er næste fokus. Han får skadet rigtig meget, men inden kommer altså... her får han faktisk taget et dobbeltkill med sin E, og her falder Syndres. Holdt altså også for at pille et par ned, og her Realm War bliver det til noget. Lige nu er det altså Horsens, der sidder og vinder den her, og det er kun en skud tilbage. Men han må altså sætte sig selv til at sidde fast. Horsens er faktisk stadig i gang, ikke at underkende. Brugt den plads, men ikke brugt før. Lige om lidt er der en piller, og jeg tror desværre ikke for ham i hvert fald, at han får lov at slippe ud. Men lige nu er der altså, at han pumper noget damage ud, og får lov at løbe. Her kommer pilleren. Er det nok til, at Sugenda kan lande driver? Det er tæt på, det er ganske få millimeter, og nu er jeg til pladsen i sidste ende. Men jeg er også lige at prøve at se en fight, der udspiller sig over 30 sekunder. Altså de første, der døde, de når at komme i live igen. De er okay, fair nok. I får den her Infernal Drake. Men Seaboy, han ligger altså tæt på skjul, og han kan altså godt snuppe den her drage. Han er deroppe. Samme level, der kommer kuglen ind. Han har smiten. Han bruger sin kugle, han bruger sin han smiter. Han undertaker, han får ground. Kæmpe! Kick herfra lige sind, og så bliver der altså clean-up'et, må man sige. Ikke noget som helst Serpent Gaming, de kan gøre GGE Acer Serpent Gaming her.